opmærksomhed på, hvad man bruger i bad, som var mere, så sidder en mikrobit inde i der rosehoved, så man ligesom, så man kan måle temperaturen og vand. Vi har set en idé gå fra ingenting til sådan noget stort, eller noget, som vi faktisk kan se, hvad er. Vi har opfundet en gadget, som er lavet af miljøvenlige materialer, som kan redde din telefon, hvis den falder ned. Vi skal arbejde med det her bæredygtighed, fordi det begyndte at betyde rigtig meget for vores hverdag også. Altså sådan, man hører hele tiden om bæredygtige løsninger og noget, der skal være mere miljøvenligt. På Ultrabit-projektet, som er lavet af Danmarks Radio sammen med en masse samarbejdspartner. Og det, der er interessant for os i forhold til at være en del af Crafters, er, at vi kan jo arbejde videre med nogle af de problemstillinger, som vi allerede har givet børnene. Så det her med at få flere børn til igen at komme til at finde løsninger på et problem som klimakoden. Altså, hvordan kan vi gøre deres forældre mere klimavenlige? Og det er Dybkærskolen fra Silkeborg.